Hello, it's me. Hej alle sammen. Velkommen til endnu en vlog. Igen i dag, der skal vi ud og gå en tur op ved Rørvig Havn. Så ja, let's go i gang. Jeg har simpelthen taget den beslutning, at jeg skal tabe mig, fordi jeg har været så ligeglad med mig selv. Nu er det i gang med at tabe mig, og jeg sidder lige og ryger en smøg, og jeg har taget nogle beslutninger her fra i går af, som jeg lige skal gå og tænke lidt over. Så ja. Nu sidder jeg lige og soler mig, og jeg har lige fået solcreme på. Det kan I nok godt se i min hoved. Og vejret er skønt. Og jeg skal nyse. Se nogle fine blomster. Er de ikke fine? Der er mange forskellige blomster her. Der er også der. Der og der og der. Så der er mange fine blomster. Mange forskellige blomster. Alt godt fra havet. Nu skal jeg lige ud i fryseren, fordi vi skal have iskaffe. Go iskaffe. Go iskaffe. Go iskaffe. Nu er vi på vej ud for at få en hemmelighed, og det vil sige, at vi spiser noget eller drikker noget, uden at vi sådan... Uden vi siger det til nogen. Nu er vi klar til at køre, I godt, Jens? Nu er vi klar til at køre. Hej, Leila. Nu er vi på Rørvig Havn, og jeg har lige fået en dejlig soft ice i bager. Og jeg går lige og ryger en smøg, og vi har to passager med. Nu prøver vi lige vandet. Nu er vi ved Jenses sommerhus, og det er simpelthen så fint. Og de har selv bygget det derovre. Og ja, det er simpelthen så fint, ikke Leila? Jo, det er meget fint. Super fint. Hvad har du at sige til kameraet? Jeg vil sige, at det er fandme godt vejr i dag. Aha, jeg er med mig lækkert. Jo, det er der. Jens, han står græs, og mig og Leila, vi skal til at ryge en smøg. Vi nyder livet. Vi nyder livet, ja. Hej Leila. Hej, Kalinka. Hvad siger du til livet? Åh, jeg siger, det er skønt. Nyder du det danske sommervejr? Ja. Kan man andet? Nej. Nu sidder jeg og relaxer, og jeg chiller ud på nettet. Og efter vi har gået en dejlig lang tur og hygget os, og sådan alt muligt mand, det har bare været skide knaldhyggeligt. Så ja, det var ligesom det for den her vlog. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi igen i min næste vlog. Hej hej!